Hej, jeg skal her fortælle jer, hvordan man får sådan et lækkert kort, som det jeg har vist her ind i cookies. Det handler om at kunne få adgang til det plugin, der hedder kortforsyningen, som er noget kortforsyningen har lavet specifikt til cookies. Og når man har installeret det, og det skal jeg fortælle om lidt, hvordan man gør, så har man altså mulighed for at få en hel masse kort ind. Og det første vi skal gøre, det er, at vi skal installere det plugin til cookies, som hedder kortforsyningen. Så vi går ind og finder kortforsyningen inde under alle, og så søger vi bare for kort. Så finder vi kortforsyningen. Vi installerer det, og så er vi næsten i mål. Men for at kunne aktivere og få adgang til kortforsyningens data, så skal vi registreres. Så vi skal ind på kortforsyningens hjemmeside. Og inde på kortforsyningens hjemmeside, man søger bare på kortforsyning, så skal man trykke på min side. Første gang så bliver man bedt om at oprette en brugerprofil, og det kan man roligt gøre, det koster ikke noget. Når man så har gjort det, så skal man muligvis udfylde nogle kontoindstillinger med e-mail osv. Men når man har gjort det, så kan man trykke på tokens. Og der får man brug for at oprette et token. Lav ny token, og det gør man bare, og så får man sådan en streng, som man skal sætte ind i pluginet. Pluginet skal sættes ind via indstillinger, og så kortforsyning, som man finder nederst i indstillinger, og så skal man sætte det ind herop. Når man har gjort det, så bliver adgangen åbnet til kortforsyningens dataserver, og så har man mulighed for at få for eksempel en højdemodel ind. Hvad skal vi tage det her, og så kan man jo tage et kortblad ind som det her, og det kan man eventuelt lige gøre transparent, så man gør sådan der, og så kan man lige udnytte, at jeg i en anden video har vist, hvordan man kan få adgang til andre WMS-servere. Og der kan man for eksempel få det kort ind, som jeg viste i indledningen, nemlig lavningsdybder, som er et kort, som viser, hvis der kommer ekstrem nedbør, hvor vil det så samle sig henne. Og så får man altså et kort, der ser ud som det i starten. Håber I kan bruge det til noget. God fornøjelse.